Ja, den her opgave er nok mere gul end grøn, men jeg synes godt, vi kan. Jeg starter med at skrive, jeg differentierer. Og f kan blive et mærke. F-mærke x er lige med. Hvad er hældningen på den her? Det er en ret linje. Hældningen på den rette linje, den er 2. Eller man kan huske, at x forsvinder, når vi differentierer. Godt. Så har vi den her, den står oppe i vores formelsamling. Vi skal kunne huske, 3-tallet bliver ganget ned, og så sker der ikke mere. 3 gange e i 3x. Godt. Igen, som jeg har sagt før, der er nogen, der bliver fristet til at trække 1 fra, men det her er ikke en potensfunktion, det er en eksponentiel funktion, og der er en anden regel, man ganger potensen ned her, og man lader resten stå. Der sker ikke mere. Godt. Så er det jeg indsætter. Nu er det uden hjælpemidler, og vi sætter det jo ikke her i f-mærke, så jeg indsætter, det må være nok. F-mærke er 0 er lige med 2 plus 3 gange e opløftet i 3 gange, hvad skete der med 3 tal? 3 gange 0. Sådan der. Så skal vi regne. Det 2-tallet gør jeg ikke noget ved til at starte med. 3 gange 0, det giver 0. E opløftet i 0, det giver 1. Det skal man altså vide. 3 gange e. Alt opløftet i 0, det giver 1. Jeg skriver det lige op i formelsamlingen, så vi husker det. 2 plus 3, det giver 4. Så er den opgave færdig.